mand. 4 gang. 5. gang. Ja, det er mig. Er det mig? Kører det? Yes. Er I på farten? Jamen, vi er på vej. Vi er på vej til Hasted-Vester. Vi er på vej. Vi er på vej til Hasted-Vester. Kom med fødderne. Nu har jeg det godt. Du skal da holde på det ret der. Wow! Ja, okay, du kører fedt. Ja? Hvem er det? Det er os. Er det jer? Åbn døren. Hvad så? Hvad så? Er Brian? Hvad så? Fanden, Brian, har du lige ryddet op? Det er Anders. Nej, Skorpen. Det er fra. Hvad er det? Ja, lige nu. Jeg kan godt se, det er en gun. Hvad laver der en gun her? Laver ikke Det noget. skal ikke være en gun her. Hvad laver Må jeg kun igen? Åh, mand. Okay. Nej, ikke nu. Hvad så? Skorpion. Hej. Skorpion hvad? Ja, Skorpion bare. Okay, Frank. Kan du pakke ned de andre? Hvad så? Skal der handles? Yes. Ja, jeg skal lige tjekke det først. Tjek det for hvad? Renheden. For renheden. Hvor er du fra? Næstved. Har du handlet før? Jeg kunne høre dig handle før. Jeg har handlet masser af gange før. Så tester du bare derudad. Hvad så, er det i orden? Nej, det er ikke i orden. Det er i orden. Det er ikke i orden, det der. Det er ikke det samme, som jeg har prøvet før. Det er ikke i orden. Det er i orden. Du kan få 45. Altså, Jeg skal have 50.000. du kan få 45, for det der, det er ikke i orden. Tony. Det er lige lidt. Du sagde det, at du har 50.000. Jeg har ikke 50.000. Jeg har 53.000. Jeg har kun 45.000. Du har 45.000. Du sagde bare, Jeg har 45.000 færdig. Det er ikke 50.000 værd. Jeg har kun 45. Jeg har kun 45. Den har kun 45. 50. 50? Jeg har kun 45. Det er 50 værd. Du har kun haft 45, det skider jeg på, men det er 50 værd. Har du 45 på det? Jeg har 45.000. Okay. Er noget papir? Hvad er du gang i? Hvad laver du? Altså, Der er for 45. der er ikke for 45 her. Der er 45 Der er der. 45 i det hele. Giv mig de 45. Der er jo ikke for 45.000. Det er der. Jeg giver dem de 45. Nu giver du dem de 45, sagde jeg! Der er kraftigt ikke for 45.000 det. Prøv at se her, mand. Tony. Ja, vi ses. Ej, Frank, for helvede, mand. Det ligger lige til. Frank, kom on med dig. Kom her, min. Hvad så, min? Hvad kan du? Er det til mig, Frank? Det er til dig. Det er okay. Hvad synes du? Jeg synes, den er stor. Hvad så, Tøj? Kom her. Næsten.